Hej, jeg hedder Maja, og jeg arbejder her i Galaxen. Vi er meget optaget af teater og drama. Blandt andet så arbejder vi med noget, vi kalder fantasiteater. Der vælger børnene hver en rolle. De klæder sig ud måske og bliver sminket. Og ud fra deres roller, så digter vi en historie. Vi har en stor kiste med nogle rekvisitter. Børnene vælger så en rekvisit, og så spiller man ud fra det. I en forestilling så er der brug for mange forskellige roller. Der er for eksempel brug for nogen, der enten klipper og laver billetter og tjekker billetter, og der er brug for nogle tilskuere. Dem, der er tilskuere, de suger til sig, og lige pludselig på et tidspunkt, så har de også mod på at gå ind i stykket og være med og have en rolle. Hvorfor laver vi teater og dramatik? Ja, altså børnene, de udvikler deres fantasi. Deres lege, de udvikler sig også og bliver meget mere detaljeret. De lærer om forskellige emner, som der indgår i historien. De lærer at stå frem og at ture. De lærer at koncentrere sig og vente på ture. Og at samarbejde og være social. De bearbejder deres følelser. Og så lærer de at sætte sig i andre steder.